Jeg har lige været inde og holde et foredrag for 100 elever, som går i 10. klasse. Og jeg synes altid, det er mega sjovt at komme ud til ligesom den generation. De har sgu en lidt anden indgangsvinkel på nogle ting, som er rigtig sjovt at høre en gang imellem. Og selvom det kan være lidt svært for dem at skulle koncentrere sig i halvanden time, når der står sådan en som mig og skal prøve at fortælle omkring digitale medier og sådan noget, så tror jeg nu alligevel, de synes, at det var meget godt. Men mit udgangspunkt den her gang, det var faktisk lidt anderledes, end hvad jeg plejer. Fordi jeg tænkte, jamen jeg synes, der er så mange muligheder for at starte en virksomhed i dag. Lige meget om man går i 10. klasse, eller man allerede har et arbejde i forvejen, som du måske har, eller man påtænker at gå 100% all in på at blive selvstændig, så har vi aldrig nogensinde haft bedre muligheder. Fordi vi selvfølgelig har alle de her digitale medier, som jo gør, at man kan komme nemt i gang. Men to, også fordi jeg ser, at der er så mange virksomheder, som virkelig ikke har fundet ud af at være der, hvor brugerne er. Jeg har lige lavet et blogindlæg med et godt eksempel på, hvor der ligger noget potentiale for at starte sin egen virksomhed. Og det er den her købsrejse, som brugerne er på. Og i det her blogindlæg, der er jeg inde på, at jeg skulle hjælpe min bonussøn. Han kom og sagde, at han skulle have en gaming-PC. Og jeg sagde, at det skal jeg nok hjælpe ham med. Og jeg starter jo der, hvor langt de fleste starter i dag, med at gå ind på Google og sige, hvilken gaming-PC skal jeg vælge. Og det, der mødte mig her, det var, at jeg kom ind på samtlige sites, hvor de viste 20, 25, 30, 50 forskellige gaming-PC'er med en masse tekniske specifikationer, og jeg anede intet om, hvad jeg skulle vælge. Jeg snakkede så med nogen, sagde, gå ned til MM Vision, der ligger en butik, og de ved, hvad de snakker om, og siger, det gider jeg jo ikke, fordi jeg, ligesom mange andre, så vil jeg have de her informationer online, jeg gider ikke at snakke med en sælger. Så det her med at sige, med alle de produkter, som vi søger online, og hvor vi har brug for hjælp, biler, cykler, computere, gaming-PC'er, mobiltelefoner, køleskab, mikroovn, jamen der er tusind ting, hvor man siger, at hvis man går ned i en butik eller snakker med en sælger, så får man rigtig god hjælp. Men hvis man går ind på deres website, så bliver man bare mødt af 50 produkter, nogle tekniske specifikationer, nogle priser og nogle farver. That's it. Så udgangspunktet må være, at man ligesom skal tage og sige, hvordan tager vi sælgerne, digitaliserer deres viden og får den fordel med dem, så er der altid åben. Sælgerne har aldrig fri. Vi kan levere viden og ekspertise, ligesom i butikkerne, 24 timer i døgnet. Prøv engang at gå ind og google i nogle af de her brancher, og gå ind på websites og sige, prøv at finde et par løbesko, hvis du siger, jeg skal have noget hjælp. Der ligger altså virkelig et kæmpe potentiale. Og så kan man sige, hvis man kan være dem, der går ud og hjælper brugerne digitalt med at finde de her produkter, hvor man har brug for hjælp, jamen så behøver man jo ikke selv at have en webshop eller have et lager. Den er der jo en masse andre måder, som man kan løse på ved at indgå et samarbejde med nogle andre, eller lave noget lead-generering eller et eller andet. Så ja, der er mange måder i forhold til, hvordan fanden man kan starte en forretning op selv, men jeg kan sige det sådan her, at man kan jo starte med at have det udgangspunkt at sige, hvordan kan jeg tage og gøre noget, som man altid har gjort, og så tilpasse den teknologi og den adfærd, som brugeren har i dag. Så er man i hvert fald rigtig godt på vej. Danske Bank, MobilePay, vi har altid overført penge til hinanden. Der er sgu ikke noget nyt i det. De har bare brugt teknologien til at møde den adfærd med, at det skal være nemt. Og så har man 2,7 millioner brugere. Hotels.com, Just Eat, Airbnb, Uber, alle dem her, sagde alle den her disruptive ting, de har jo heller ikke opfundet noget nyt. De har taget de har gået ind på et marked med nogle eksisterende produkter eller ydelser, og så bare gjort det nemmere for brugerne. Ja, det kan jeg snakke meget mere om. Har I lyst til, som en hvis du sidder og jeg arbejder på en skole, en handelsskole, eller er en netværksgruppe, eller et eller andet, har lyst til at høre et foredrag omkring, hvordan man starter sin egen virksomhed, eller bare om digitale medier generelt, eller i en virksomhed, så er I velkommen til at tage fat i mig.